Hej, velkommen. Som I kan se, er jeg i min opgang. Ja. Så venter jeg på elevatoren. Fuck, den her skraldspand er tung. Undskyld mit sprog. Jeg er bange for, at elevatoren stopper, så... Fordi jeg oplevede i dag, at elevatoren stoppede, så... Hvis I skal herover, ikke? Så skal I huske at være ikke en person i gangen, vel, men altså, hør, elsker dig. Men altså, I skal huske, hvis I laver YouTube, I skal ikke kun gå efter subscribers, I skal også gå hen, og I skal også gå for at have det sjovt, okay? Ses. Ej, jeg mener det. Hey, ses.